altså 0 afsted. De små 14-årige knejde, eller fra 14 op til 18, de kører altså rigtig stærkt. Bilerne må her max har 75 hestekræfter, og det er ikke tilladt at køre ind i hinanden. De er blevet meget populære her i hjemmetiden, fordi de er så omdrejningsvillige, og det ser ud som om, de ligger rigtig godt på vores bane. Her. Det var flot kørt. På anden pladsen har vi Dennis.